skete den skærm. Undskyld det der skete med skærmen. Jeg trykker bare hurtigt på F11. Mine venner har sagt, at den filmen på F11, men jeg synes ikke, at filmen det blev helt hvid. Hele skærmen blev hvid. Nej, vi tabte! Nej! Hvorfor skal jeg starte videoen ud med, at vi taber? Stadigvæk. Ej, hvorfor må jeg ikke skrive GG i chatten? Eller GG faktisk hedder det. Okay, så begynder vi at gå ind i... Hvorfor jeg skal gå ind i... Jeg går ind i den der hedder 4 batte. Så skal vi bare vente på nogen. Katana 894. Kom der ikke andre. Hvad har Katana? Oh my god, der er rullegrund. Ej, hvor de andre dårlige. Nej. Ja, okay, den der god Johnny. Ej, vi lige så synge lidt den der. Johnny, Jesper. Ej, der er bare ret stor procent chance, at vi bliver sammen med gode en. Som en blyant. Haha, okay. Det der. Okay, det er bare sjovt, sådan en klasse. Hvordan gik jordbæren over vejen? Den rullede eller sådan noget, og så gjorde han altså sådan her, så grinte han bare altså sådan, og ingen andre, de så bare sådan, what, hvad laver du? Der er ikke noget, det rimer overhovedet ikke, eller sådan noget. Den der tager jeg, den nye en. Det er mit tårn. Det her er zombies. Det her er de gode, og det der er zombie. I have the tiger and jam. Ja! Vi er sammen med Johnny. Johnny tager det sammen nu, og så bare smadrer alle i hovedet. Og bilen. Okay, sniper, du bliver der. Det var faktisk, der snipede allerede i starten. Godt snipet. Se, du kan have akro helt derovre. Du er en noob. Sniper noob. Hvorfor siger han ikke noget? Jeg skal synge en eller anden sang. My friend. Ej, jeg lyder for svært. Jeg er så dårlig til at synge. Jeg ved det ikke. Hvorfor er jeg så dårlig til at synge? Skal jeg bare lave min stemme om? Okay, nej. Nej, det skal jeg ikke. Nej, jeg skal ikke. Nej. Bil, jeg skal have penge. Du ødelægger min... Ja, bil, dø. Dumme bil. Du er dum. Du skal ikke sætte den bil. Den vil vinde over den. Det er godt. Det er det bedste. Hvorfor ser du ikke en eller anden bazooka bare udrydde hele jorden, og så bare så kan smide den her video, og så kommer den lige pludselig på YouTube på grund, der kommer en eller anden spøgelse bare tryk sådan. Ej, den video er så god. Den ser du lige på YouTube. Men det mindste er der en krab på banen. Hvorfor er der en krab i spillet? Jeg vil røre min arm. Hvor blev krabben af jo? What? Ej, hvor creepy. Jeg ved ikke, hvad skete med krabben? Skriv nu en kommentar, hvor krabben blev af faktisk. Jeg blev bare ret bange. Hvor er krabben? Hvor er krabben? Krabben er så dum, fordi den udlægger min video. Shit. Jeg ved ikke, hvis jeg synes, det ødelægger videoen, det der. Jeg ved ikke, hvorfor der kommer ind en krab sådan. Jeg er crabby.
bare sæt en bil, så den kører det der zombie over. Hallo? Sæt nu bilen. Hallo? Hallo? Team Rocket. Vi drøner af igen, det jeg vil lære mere og mere. Vi tager håbet med. Der sker og jeg vil være mester. Jeg bøjde mig mester. Jeg ved. Okay. Jeg stopper. Det lyder ret forfærdeligt. Jeg kan selv høre det. Jeg vil være med. Okay. Jeg er nogen der siger, at jeg skal være gammel med. Okay. Videre til nyhederne. Og nu er ham det tale. Ja, det her er ret svært at forklare, imens jeg skal skyde noget. En zombie. Ja, og det er ret svært. Du kan se de der zombier. Ja, det kan vi godt. De er ikke blinde. Uklog mand. Videre til nyhederne. Okay, nu er der dig. Hej, jeg er den bedste fyr på hele spillet. Nej, det er mig. Hold bønnes sniper. Ja, okay. Så, nu kommer de der zombier. Nu er jeg nødt til at skyde med det. Men den er rullegun. Og den er bare ret irriterende at høre på. Nå ja. Ja, okay. Ja. Videre til nyhederne. Ja, okay. Du er dig, sniper. Igen. En anden sniper. Ja. Vi er lige værende. Ja, okay. Ja, i dag skal vi skyde nogle af de zombier. Ja, og de kommer fra det der kloster. Ja, sniper. Hvad mere, sniper? Ja, så skal vi dræbe de her dumme zombier. De her hedder slow zombier. De her 16 liv. Dumt. Ikke? Ja. Hey, og jeg blev lige opgraderet. Godt. Okay, videre til nyheden til den anden sniper. Ja. Nu skal vi dræbe ninja. Og vi vandt. Ja, vi vandt. Ja. Men jeg vil bare sige tak for at I så med på den her video. Vi vandt. Tak for at I så med. Ja, vi ses.